Trivsel 360 grader handler om at øge det, vi kalder egenomsorgsevne, og samtidig styrke lederskabet. Det gør vi gennem at bygge bro mellem det at være faglig leder og personaleleder, koblet med 4 andre aktiviteter: sundhed, trivsel, arbejdsmiljø og kompetenceudvikling. Målet er at reducere sygefraværet og de arbejdsmiljømæssige risikofaktorer. Det er vi faktisk lykkedes med. Vores sygefravær er over de sidste 2 år faldet med hele 69%, og vores arbejdsmiljømæssige risikofaktorer med 30%. Det er exceptionelt godt gået, og derfor så har vi lavet en lille film om det projekt, der hedder Trivsel 360 grader. God fornøjelse. Christiansen og Essenbæk er en entreprenørvirksomhed i Glostrup, der er eksperter i betonrenovering. Vi er 80 mand og er vokset kraftigt de sidste par år. Det har medført nye udfordringer for os, som er imødegået gennem en lang række udviklingsaktiviteter for både medarbejdere og ledere. Vores projekt handler om at kombinere og afprøve mange forskellige tiltag. Eksempelvis skurvognsyoga, som har vist sig at være et kæmpe hit. Tilbudsviften rummede også fitnesstræning i arbejdstiden, madpakketræning, ergonomi og konflikthåndtering ved hjælp af interaktivt forumteater. Det får vi rigtig meget ud af. Med trivselprojektet, der synes jeg, at vi er kommet rigtig meget tæt på hinanden. Vi lærer hinanden stærke sider og svage sider. Vi tager hånd om hinanden. Vi hjælper hinanden med at holde op med at ryge. Vi hjælper hinanden med at måske komme lidt i form eller bedre i form. Med lederudvikling, det er jo alfa og omega for, at en virksomhed som vores kan udvikle sig. Det er, at vi har dygtige ledere og omsorgsfulde ledere. Vi har fundet og påvist en sammenhæng mellem kompetenceniveau, selvværd, trivsel og sygefravær. En stor del af vores medarbejdere var nemlig ordblinde og skjulte det. Jeg har fået rigtig meget ud af det, fået mere selvtillid. Ikke så bange for at skrive noget. Arbejdsmiljøudvalget spiller en central rolle i vores virksomhed og i projektet. Her byder alle aktivt ind, og vi har en god dialog om udviklingsmuligheder. Trivsel handler også om bedre kommunikation internt. Gennem brugerdrevet innovation skabte vi sammen et dialogforum. Ja, det var sådan en idé, jeg fik, da jeg så intranettet første gang, da det var oppe på prøvestadiet. Og så synes jeg, at det var en god idé, hvis man kunne komme med indlæg til det også, så det ikke bare var indvejskommunikation det hele. Mange ledere holder op med at træne, når først de har sat sig i chefstolen. Det duer ikke. Derfor har vi sat fokus på at udvikle vores samlede ledelseskapacitet på 3 indsatsområder: klare mål, involvering og feedback. Det har været fedt, at der har været fokus på, at vi ledere skal udvikle os. Og så det, at man har kogt det ned til 3 fokusområder, så det ikke bliver for diffust. Når unge ledere træder ind i virksomheden, giver man den typisk ansvaret for medarbejdere, kunder og økonomi. Det er imidlertid ofte netop de 3 ting, som de aldrig har lært på ingeniørskolen. Det kan vi gøre bedre. Jeg har lært først og fremmest at give feedback og betydningen af det. Mange gange tager vi for givet, at vores drenge ved, hvad vi synes om dem og deres arbejde, men det viser sig, at det ved de overhovedet ikke. Kompetenceudvikling på alle niveauer er nøglen til projektets succes. Jeg kan bruge det til, jeg ikke er så bange for at skulle skrive noget på et stykke papir. Det har jeg været rigtig bange for. Ledertræningsforløbet i Christiansen Essenbæk har givet mig en masse viden omkring, hvordan jeg selv agerer som leder, og har været en inspiration til at komme videre inde i mig selv. Trivsel 360 grader handler om meget mere end sund kost, motion og psykisk arbejdsmiljø. Det handler om mod, om at turde udfordre sig selv og se verden med andre øjne. Noget af det, jeg har lært, det er, at vi har været og er fagligt dygtige, men vi har savnet den personale perspektiv til at være dygtige personalledere. Det har været en stor eye-opener, og det er noget, vi virkelig skal til at arbejde meget mere målrettet med fremover. En virksomheds fremdrift er dybt afhængig af de ildsjæle, som ser længere end sin egen næsetip. Man får nogle motiverede ledere, som tager ansvar for eget arbejde, men også på tværs af organisationen. I Christiansen og Essenbæk har vi uddannet 12 Schack-repræsentanter. Det er de nye Rising Stars, de nye kulturfanebærere, og vi er stolte af dem. Hvis ikke du kender det mål, du skal nå, så har du fandens svært ved at nå derhen til. Vi takker mange gange. Rigtig, rigtig godt kursus. Det har virkelig været en stor oplevelse at lære at kende. Jeg synes, I har gjort det pissegodt i dag. Og i forbindelse med at planlægge den her dag. Og nu tror jeg ikke, jeg vil sige mere, fordi så begynder jeg bare at tude. Men det har været en virkelig stor oplevelse at lære at kende.